det godt at stay hydrated. Altid. Stay hydrated. Ja. Om så det regner, eller om det... Eller hvad det gør. Ja. Ja. Er det din Kold start. Er det ikke godt? Fuck, det bliver langt i dag, hvis vi starter der. Okay, er det din morgenmad, vandet? Nej, jeg har fået franskbrød Ikke et æble? Ikke noget ævle 30? Ikke noget skyr? med en castelloost på. Okay, upgrading. Jeg kan ikke lige huske, hvad der var, om det var sådan en trøffelost eller et eller andet. Hallo? Okay. Ja, den er rigtig god. Stepping up in the Nede i world. Netto og købte den. Jamen, altså afsted og skud ud til Netto. Det er mange gode ting. Okay. Netto i Lygten. En spændende Netto. Har de lavet det til det nye Netto endnu dernede egentlig? Altså til den sorte Netto? Har det ikke altid været det nye Netto nede ved Lygten? Nej, der var jo det der med, at så opgraderede de alle nettoerne, sådan så at nogen var den sorte Netto, og nogen var den gule Netto. Ja, det ved det den nye gule. Netto. Der hvor så kurvene er ikke længere gule, men er sådan, du ved, en masse forskellige sådan noget, lidt pastel. Ja, de er de der grønne af naturen farverne. Ja, okay. Så Spændende. Okay. ja, Jamen det vidste jeg ikke nu. nej, det vidste jeg heller ikke før nu. Jeg havde bare set, at jeg havde fået nogle andre kurve. Ja, og så har medarbejderne nogle nye trøjer på. Ja, de er blevet sådan brune. Eller røde, Ja, eller grønne og alt. fandme gamle. Okay. Nå, Jeg synes faktisk, det var meget fedt. det er de også. Okay. Så hvis der er nogen, der har en Netto-trøje derhjemme, vil jeg så gerne have den. Jeg så, at der var nogen, der var nogen, der solgte dem på Trendsales. Ligesom de der lille sokker. Ja, det så jeg ægte, der var nogen, der gør. Så nu siger jeg det bare lige. Hvis du nu, jeg opbilder selvfølgelig ikke til, at man stjæler, men hvis du nu arbejder i Netto og tilfældigvis opdagede, at du havde en trøje liggende, så kan man vist nok sælge den på Trendsales. Sig det bare. Ja. Bare hvis det nu var. Men vi er ikke kommet for at reklamere og lave marketing for Netto. Nå, Vi har en sommerspecial, og Ja. Vi går snart på ferie, fordi vi er trætte. ja, har også næsten haft en lille smule feriestemning. Ja, min ferie til New York er blevet aflyst på grund af personlige ting, og Og min blev måske aflyst, fordi at der er skovbrand. Grækenland brænder. Så Ja. det er skide godt. Så nu mødes vi i stedet og snakker om sko, fordi Ja. det er meget federe. Så det er vores ferie. Ja. Eller noget. Jo, det er en god ferie. Jeg tager måske til Santorini i stedet for, men jeg ved det ikke lige. Nå, okay. Ja. Nå, ja. Og hvis nu der var nogen, der var i tvivl, så Man kan faktisk godt sige Rodos er Grækenlands brandpunkt lige nu. Nå, men tilbage til sommerspecial. Okay, ja. Og så vil jeg prøve at sige, hvis nu der var nogen, der ikke var med, så velkommen til, du lytter til Sneakerrådet. Mit navn det er Lasse, og siden af mig, der har jeg... Christian, tak fordi du var med. Ja, selv tak, fordi du gad, og fordi jeg må være med hos dig. Ja. Eller hjemme hos mig, men vi er med sammen. I dag der har vi ikke nogen gæst. Nej, og vi filmer i højformat. Ja, wow. Velkommen til YouTube. Fordi vi viser det også på YouTube, så hvis du lytter med, du kan også se det på YouTube. Hvis du ser det på YouTube, det er også en podcast der, så du kan også lytte med på Spotify og Podimo og Apple Podcast og sådan noget. Så hey, prøv forskellige formater. Og vi er også på TikTok og Instagram, så der kan man lige gå ind og Vi er følge på os. tokken, og som følge tokken går. Hvordan går det på tokken? Vi er der. Vi er der. Vi har faktisk en del views, men vi mangler bare lige nogle followers, og det kan I jo hjælpe os med, hvis der I gerne vil have, at vi skal lave mere content der. Ja. Så, men nu gider vi ikke plukke mere. Nå. Der er ikke nogen potplug-minister den Nej. gang. Det kan vi ikke. Nej, okay. I dag der skal vi snakke om sådan 2 forskellige ting, føler jeg, vi har planlagt. Vi skal tale om sådan skoene indtil videre i år, fordi vi er cirka halvvejs i året. Sådan cirka. Skoen, der er udkommet indtil videre i år. Ja, sko der er udkommet indtil videre. Så måske vi skulle snakke om. Ja. Vi hiver det jo altid bare lidt ud af røven. Det ved de jo ikke. Vi har faktisk et par sko med, der er udkommet i år. Det har vi. Fysisk. Ja, det har vi. Jeg har også et par, jeg hentede i dag. Nå ja, gud, det er rigtigt. Ja, det er faktisk meget aktuelt. Dem skal vi også lige kigge på. Ja. Og så skal vi også snakke om vores bedste køb fra Trendsales. Ja, og det er ikke, hvem der vinder eller noget. Det gør jeg, men... Jo. Nej, ja. Og det gør vi, fordi Christian og jeg har mange gange i den her podcast talt omkring, hvordan vi synes, det er super nice og meget brugbart, og bare generelt virker rigtig godt at købe sine sko brugt, og dermed også købe sine sko, for eksempel på Trendsales. Og der er jo flere mænd, der er begyndt at købe genbrug. Ja, det kunne vi høre i news. Eller er det måske folk, der også gerne vil tjene penge, det ved man ikke. Men det er fedt, at folk værner om miljøet, og Trendsales får en lille profit ud af det. Helt sikkert. Ja.
Så Det så vi jo Philip i TV2. vi så Philip. Jeg vil gerne kalde det vores ven, Philip. Jeg synes også, han er en ven. Ven af programmet. Ja, helt sikkert. Men i den forbindelse, at vi har snakket om det, så fik du, Christian, den helt geniale idé at prøve at skrive til Trend Tales. Hey, Trend Tales, vi synes, I er nice. Og så ud af det blå, og det er sorry, det havde simpelthen ikke troet ville ske. Men så skrev de tilbage, hey, vi synes også, I er nice. Og så var vi sådan, okay. Og så tror jeg bare, vi blev enige om med Trend Tales, at sådan, hey, hvis nu I fortæller andre, at vi er nice, så vil vi rigtig gerne fortælle, at I er nice. Så den her podcast er ret beset vel egentlig sponsoreret af Trend Tales. Nej, den er ikke sponsoreret, men vi laver lidt i samarbejde med Vi laver Trend noget Tales og samarbejde. siger, hvordan vi bruger appen. Det Okay. er ikke... Okay, så vi laver en i samarbejde. Ja, det Det vil er jeg også sige. bedre. Programmet er bragt i samarbejde med Trend Tales. Ja, vi vil helst ikke... Nej, okay. Det var også bare sådan, så marketingsloven ikke kommer i røven sådan noget. Men ja, det finder vi ud af. Ja. Ellers så skriver vi også ud af det, og Ja. ellers så klipper vi bare det her ud, hvis Nej. det ikke må være med. Nej. Som sagt, så er det her en podcast til jer, og det er os, der bestemmer over den, og vi vil have lov til at Fuldstændig. sige, hvad vi vil. Fuldstændig. Fuldstændig. Men det der... Nu har vi sagt Trend Tales rigtig mange gange, og det kommer vi ikke til at blive ved med. Nej. Men det der er fedt, det er jo ligesom, at man kan få fat i de sko, man måske ikke kunne få på den legendariske app Sneakers, hvor at... Hvad? Er der nogle gange, man ikke kan få fat i sine sko på sneakers? Ja, hvor at the RNG God... The RNG's? Ja, Ikke aldrig hjælper en. Ja. Men sådan er det. Og jeg tror heller ikke, man kan botte der mere, fordi det... Jeg tror bare, at appen har kastet sådan lidt en finger i luften og siger, Ja. nu får Dorte i Jylland Ja. på 45 den her Travis Scott, og så giver hun den til hendes søn Nej. Janus, som er 9 år, så sælger han den for 5.000. Fuldstændig. Nej, det ved jeg ikke. Men det er meget det, der kan blive glemt i hvert Og fald. hvis man gerne vil have skoene at gå i, så får man dem typisk ikke. Det er typisk folk, der sælger dem, der får dem. Nej, Ja. det ved jeg ikke. Men, Det virker i hvert fald for os andre meget, som om at det er det, Ja. det der sender, altså, sker. men jeg har fandme vundet et par sko, som ikke var en rigtig raffle. Nej, det er løgn. Ja, Nej, og dem vil Christian. jeg gerne finde. det sker ikke. Jo. Nej. Jo. Til, hvis man nu eventuelt ud af det blå var en ny lytter til det her, så skal man huske at vide, at Christian han vinder altså nærmest aldrig. Jeg laver lige en Mathias Ung. Okay. Fed. Det lød rigtig godt i podcastdelen især det der. Men inden vi lige åbner dem, Ja. så skal vi lige tale om, hvad for nogle sko, der er kommet i år, vi godt kunne lide, ikke? Var det ikke det, vi Okay. ville snakke om? Det kan vi godt. Altså, Var det jeg er det, du ligeglad med sagde? rækkefølgen. Det er lytterne også. Ja, skal vi ikke lige Og gøre se. det lidt struktureret for en Okay, gangs skyld? klart. Jamen, så starter vi med, hvad der er kommet indtil videre. Hvad er der kommet af fede ting? Øh, Big Red Boots. Bum. Ja, de er fucking grimme. Og der er også kommet den der gule krok Nu ting. kommer der en krok-ting. Sådan en rigtig jysk krok. Ja, ja, hvor de bruger Paris Hilton Krok. som hvad hedder sådan noget, reklamesøjle. Ja. Så det er fedt. Ja, okay. Det lyder også meget sådan autentisk. Nu var det også bare for at starte et sjovere sted. De er kommet. Ja. Så er der kommet... Hvad er der ellers kommet af fede ting? Der er kommet Travis Scott, den sidste Jordan 1'er. Ja, den der Olive halløj ting. Den var Ja. også meget flot. Heller Ja. ikke til at få fat i. Meget Og svært. kom kun i extended release i US and Ja. CA. Ja, så Eller i alle Estados vores, Unidos. alle vores gode venner af podcasten med de store størrelser, Hedder og Simon, de Ja. kan godt vinke bye-bye til de store Men så er der jo størrelser. bare flere sko til os, når de ikke kan få dem. Forhåbentlig, eller måske, ja, jo. Men det som kan være. alt andet Travis ravler krat, Ja. så bliver det for dyrt, og så kan man ikke få fat i det. Det er i hvert fald Medmindre bøvl. man Ja. skal ud og dræbe muldvarpskinnet. Fuldstændig. Ja. Hvad er der kommet ellers, som vi kan huske rigtig godt? Jamen, så er der jo kommet noget her. Så er der kommet den her. Jordan 4 Nike SB. Ja, En Pine skater Green. Jordan 4. Bla, bla, bla. Pine Green. Ja, den er kommet. Den har vi snakket meget om. Og Ja. jeg synes, vi skal blive ved med at snakke meget om den. Det er jo ikke for at lukke den ned. Det er i hvert fald nogle af højdepunkterne. Ja, sådan lige på stående fod, som jeg kan huske. Som der sådan er kommet. Som er ting, vi også har snakket om i hvert fald. Ja. Der er også kommet White Cement-træerne. Ja, den tror jeg er lidt skuffet over, vil jeg sige. Den Ja. kommer ikke på min top 5 i år. Det... Jeg tror simpelthen, jeg synes, det er for dårligt med alle de der fabrikeringsfejl, der har været Ja. på lortet. Ja, Jeg ja, kan der også var- se nogen, der sælger dem for 1.500 under retail, eller whatever retail nu går til. Er det ikke sådan 1400-1500? Jo. Så er der et eller andet elephant printet der er og sådan noget, og så er sådan lidt, altså, Nike, tag sammen. Ja, men det er jo en generel ting. Det er jo også noget, vi altså har set Ja. mange andre steder, at så er der lidt fejl med lim nede ved Ja. mellemsålen. Og... Altså, jeg har aldrig fået en med det, men det er jo nok, fordi jeg aldrig vinder noget, kan man sige. Så det er jo en til en nok derfor. Ja. Øhm, Jamen nej, det kan sagtens være. Altså, jeg har også set det på nogle enkelte af de ting, jeg har fået. Altså, så er der bare... Der er også kommet SB Jarritos.
Favoritos, det er rigtigt. Med den der lorte Friends and Family pack der, hvor man fik 4 sodavand, hvor der står et SB på. De er mega fede, men de er alt for dyre. Det kan vi hurtigt blive enige om. Altså i hvert fald med den der special box. Ja. Der er det. Men fed gimmick, altså god markedsføring og et fedt net, altså sådan et eller andet. Det så fedt ud. Det var fedt ud, og det var en fed kø at ligge i, da vi var inde og ligge. Det synes jeg var meget hyggeligt. Bare ikke, når man ikke vandt. Nej, men jeg synes stadigvæk, at release-delen var meget sjov. Det der med, at Sidewalk lavede det lidt mere, eller faktisk lavede det fuldstændig tilfældigt jo, med at du bare fik et nummer, eller selv kunne vælge et nummer, og så fik en sodavand. Det er rigtigt. Det var en god... Jeg synes, releasen var god. Ja, der var god kaffe ved kaffebaren ved siden af. Ja, alt var hyggeligt, og jeg synes, der var god stemning, og vi prøvede at være søde ved dem fra kaffebaren, og ja, jeg synes, det var en god release. Der har også lige været den der Clough release, der har været med... Altså Duncan? Ja, den synes jeg også var ret nice. Altså den der Silk? Ja, det er. Men jeg tror, den var svær at holde og sådan noget. Jeg tror i hele taget, for ret meget. Jeg tror, den går for mere, end hvad man i hvert fald lige skulle tro. Jeg tror, du har ret i, også fordi det var hvid silke. Det tror jeg er rigtig bøvlet. Og honorable mentions til Yeezy slidesene, der kom. Der i det hele taget. Azure Onyx. Ja, og i det hele taget. Alt det Yeezy, der kom, eller kom igen i hvert fald. Det var sådan lidt spraglet. Det var lidt, men igen, det tror jeg, der kommer. Jeg synes mest, det var slidesene, der var noget værd, og de der MX et eller andet fra Foam Runners der. Ja. Vi fik begge to fat i Azure. Ja, jeg så min, men ja. Jeg har beholdt min, fordi jeg tænkte, det var en gren. Den fandt også fed. Når den var blå. Ja, de blå. Den er super fed. Super nice. Ja. Og som altid med slides, super behagelig. Ja, virkelig god. Det er da meget bedre end den der Lego slide, de der selv har lavet. Ja, den har jeg ikke prøvet. Nej, den er en del hård. Okay. Trykkede lige på den inde i Footlocker i dag. Okay, klart. Jamen ja, altså det er jo selvfølgelig også smag og behag, hvor blød man kan lide ens fodtøj. Så det kommer selvfølgelig også an på det. Jeg tror, hvis du nu endelig skulle gå lidt længere end bare ned med vasketøjet, så tror jeg måske, det er rart at have noget hårdere end bare sådan en helt blød slide. Ja, det er også lidt en strandsko på en eller anden måde. Det er jeg har også badet i min. Ja, det tror jeg sagtens, man kan også, altså igen, fordi hvis den bliver beskidt, du kan vitterligt bare vaske den, altså bare skylle den, så er den clean igen, fordi det er bare et stort. Jeg synes også, det der women's release, der kommer i morgen, eller hvad hedder, den der Jordan NCG ting, eller hvad fanden hedder den? North Carolina til Chicago? Ja, som har skiftende blå, eller rød til blå fra tåboksen hen til hælen, og som er sorte på. Men det er måske ikke en af årets releases. Nej, men jeg synes stadigvæk, det er værd at nævne, fordi den jo sådan lidt kommer ud af hele den der række af andre, der også er. Vi snakker også om nogle af dem sammen med Thomas, kan jeg huske. Thomas Sønne. Vi taler også med, han kan godt lide den der med det patenterede, nu kan jeg ikke lige huske navnet på den, sorry. Det er ikke bare den der patent bread, eller hvad? Nej, den der også går fra... jeg ved godt, hvad det er for en, ja. Buy High. Ja. Det er faktisk den Buy High. Ja, faktisk. Præcis, ja. Så altså, det går lidt i det samme der. Og så er det en OG Jordan 1 Low, så den kommer også med en Jordan 1 kasse, som man kender det. Der er også kommet den der Dunk SB Jewel, Run Jewel ting. Run the Jewels, ja. Ikke lige mig, men stadigvæk fed sko. Fed sko, den kom jo også både i en high og en low. Highen skreg lidt mere, den kan jeg ikke lide. Men jeg kunne faktisk næsten bedre lide highen, fordi den skreg mere, hvor den lowen var sådan det der blå, som var sådan lidt, okay, du gør det kun lidt halvt. Jeg kan godt lide, at den highen bare gik hele vejen. Der kom også den der anden en, den der, hvor lige der var sådan en firebold på. Også en SB Dunk, der var inde i Sidewalks, hvor der var noget kø. Den der, noget med en flue. Ja, jeg er med dig. Ja, jeg er med dig. Men jeg gad godt lige vide, hvad den hed. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Vi burde nogle gange research nogle af de her ting her, men på den anden side, det er også lidt hyggeligt. Vi har researchet på forhånd. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja. Og hvad er der mere? Er der ting, der er kommet? Ja. Jeg falder lidt nu, kan jeg mærke. Jeg ved det faktisk ikke. Ikke ting, men altså på den anden side, det er måske også vigtigt at der er også kommet nogle gode restocks, vil jeg sige, med noget Armand Manier og Haritos igen, og Jordan 4 er kommet, og Seafoam har måske også. Og... Restock er sikkert. Men man kan aldrig få fat i det. Nej, men nu har vi snakket meget om, det er jo mest sådan collab-sko og ting og sager, vi har snakket om det faktisk. Men jeg synes også, der er kommet nogle gode general releases. Der er kommet de der Airship, er begyndt at køre. Ja, de er fede. Du har de blå. Fede. Jeg fik de der blå, som... Altså, virkelig undervurderet, vil jeg sige. Super undervurderet. Der kommer Armand Manier Airship. Okay. Også i samme... Den kommer i faktisk bare hvid og sort. Så ligner det. Super nice. Den skal nok komme til at gå slemt. Den kommer til at gå rigtig slemt. 3. august, tror jeg det var. Okay. Den står til. Er den på appen endnu? Jeg tror ikke, den kommer på appen, men jeg tror kun, den kommer på Armand Maniers hjemmeside. Jamen, det plejer de.
Nå. Ja, der kommer også en rigtig chokoladebrun Dunk Low, som jeg lidt har udset mig. Nå ja, den tror jeg alle går efter. Det tror jeg, det ligner det rigtig meget. Ja. Jeg tror bare, den hedder Chocolate Brown endda. Men nu går vi til collabs igen. Nej, det er ikke Collabs. Nej, men Amamiya... Det er det rigtigt. Det var mere bare for at nævne Airship'en generelt, at den var begyndt at køre lidt. Jeg tror stadig, man kan få fat i Airship nogle steder. Den grå, tror jeg for eksempel, hvide og grå. Okay. Den kan man godt få fat i. Jeg er stadigvæk helst den blå, men ja. Ja, den er også lækker. Det er slet ikke det. Og er vist også i grøn og sådan noget der. Så stor anbefaling til den. Og jeg tror også generelt, det går godt for alle mulige andre general releases. Folk går stadigvæk i 65. Jeg synes, det har været lidt vagt i år i tider, det må jeg sige. Ja. Der er kommet nogle super fede sko, men der mangler lige nogle collabs. Ja. Men ja, alt behøver heller ikke være collabs. Men... Nej. Jeg synes, det er gået. Jeg synes faktisk, det der markerer, det er, at det er gået rigtig godt for alle general releases. Det synes jeg faktisk er nogle stærke nogle. Jeg synes, der er nogle gode nogen derude. Jeg tror også, jeg er en af dem, som, jeg ved ikke om vi er et fortalt, men jeg kunne ret godt lide det der par Jordan 1 Low i Elephant Printed. Ikke den høje. Ja, de er nice. Ja, den lave, den var jeg faktisk på. Jeg kunne også se Buster Hede og Stenberg, de der OG... Ja, nogle af de andre gutter. De kunne også godt... de har den. Ja, de var i hvert fald røve, men... Nej, men The Boys. The Boys from the OG Club. Ja, de var vist også på den. Jeg minder også lidt om Air Max 1'eren, og der er nogen, der bare har noget for det der Elephant Print. Ja, der er også nogle andre, der den anden vej synes, at det er sådan lidt mærkeligt, eller ikke okay faktisk, at der kommer en Jordan 1'er med Elephant Print, fordi det gjorde den ikke originalt nogensinde. Nej, præcis. Så ja, det ved jeg ikke, hvordan jeg har det med. Jeg kan godt forstå tanken og sådan noget der, men jeg er ikke selv sur på det, vil jeg sige. Og honorable mentions til, vi har jo også noget, hvad fanden hedder den? Gazellen i år. Ja, og Sambaen. Ja, og Sambaen, dem, altså vi kommer ikke udenom dem, at det er sgu blevet Adidas Pandaen indtil videre. Det må man sige. Men jeg synes også, den hvide er lidt fræk, det må jeg sige. Ja, altså den er lidt for flad for min fod. Ja, jeg er heller ikke så meget på det. Jeg har også meget, lang og tynd fod, så det ser bare super dumt ud. Jeg kan også se, der er kommet en Clarks Kith X Clark Samba. Ja. Den kom, det er lidt noget tid siden, den kom næsten i starten af året, tror jeg. Det gider jeg ikke, det er grimt. Så tror jeg også, der er den der blå Vomero, der kom. Ja, og så også Stormbækkeren, som du kigger på. Jeg kan faktisk bedre lide den anden. Ja, altså. Den hænger på SNS. Ja. Hvad har vi her? Så er der noget baklava. Ja, det er Action Bronsons 99 V6'er. Ja, i det hele taget 99 V6'eren. Tiffany Force Ones. Den kan jeg heller ikke have. Nej, det bliver bøvlet. Det er også... vi har helt glemt at tage de der Cortege, ja. Også fed nice 95 med det der pinke halløj. Ja, også vi skal nok se, om vi kan prøve at få smidt alle de her sko, vi snakker om, et eller andet sted hen i billedet. Klar. Det er der et eller andet stykke redigeringssoftware, der nok skal hjælpe os med. Helt sikkert. Ja, White Cement Reimagined, den er også bare nice. Altså, mega fed sko. Jeg er bare sådan, når der kommer de der... mange fejl. Ja, så står jeg nok lidt af, fordi jeg er virkelig sådan, jeg elsker god kvalitet. Det er i hvert fald meget ærgerligt i hele fortællingen. Der var jo nogen, der var heldige og fik nogen, hvor der slet ikke var nogen fejl, og den bare spiller fuldstændig. Præcis. Så er det bare ærgerligt, at der er nogen, der får nogen, hvor der ikke er. Nike Dunk Fly Streetwear. Fly? Den kommer her. Der var noget med flue. Ja. Jeg synes også, Bad Bunny Addis Campus, den kan et eller andet. Den er bare... Den er lidt chunky, men jeg synes også, at det er et godt forsøg. Men det er som om, at Bad Bunny lidt har taget os tilbage til sådan noget start-nullerne. Et par sådan rigtig store, chunky skatersko. Også fordi Fat Laces er tilbage og sådan noget der. Så den er virkelig bred. Altså, den er virkelig bred. Så. Der er også de der Tiana Taylor Jordan 1 Zoom Comfort. Ja. Også en Adam-sko. Ja. Det er ikke fordi Adam han skal være sådan en målestoksforhold, men nej. Han er lidt vild med de der sko, som ingen andre går i. Ja, jeg tror faktisk også, at vores gode ven Simon, altså Sidekicks.dk, jeg tror også, han er lidt på den. Jeg synes også, de er meget fine. De kommer et eller andet sted her i firkanten. Klar. Men altså, stadigvæk okay sko. Altså, jeg var også tæt på at selv være gå efter den, hvis det ikke var for den der rose der nærmest overfaldt en, når man kiggede på den. Ja, jeg var måske bare ikke så meget på den. Det er bare mig. Hvad har vi for New Balance? Er der kommet et eller andet lækkert der? Eller hvad andet end den der Action Bronzer, som ligner en regnbue? Ikke noget, jeg sådan lige kan huske lige nu. 99 V6'eren er jo en stor ting, at den er kommet. Ja. At der er kommet en V6'er. Jeg tror ikke, den har fået lige så meget gennemslagskraft, som de havde håbet på. New Balance, men den skal nok ramme alligevel. Men jeg tror også nogle gange, det er svært for New Balance, fordi at deres GR's i de der modeller der er blevet så dyre. Altså de koster jo 1860 kroner.
i butikken. Shit. Ja. Ja, de deres grundværdi er sindssyge. Altså så er en Jordan 1 er jo stadigvæk... relativt billig nærmest. Ja, og altså federe lige nu. Ja, og altså det vilde er New Balance har også den der skala der med, at de så også kan lave til en, hvis det er en Made in USA eller Made in England, så koster de 100 kroner mere. Ja, det var det samme med den der Made in Vietnam, hvor det var, at den kostede måske 1200 eller sådan noget, det ved jeg ikke, Ja, så der er meget af det der med, hvor afhængig, men der er også noget, det er nogle bedre materialer, og den er lavet bedre, så altså, det er jo for så vidt også fair nok. At det er også nogle gode sko, og de har de der, det er jo løbesko, altså det er jo ikke bare sådan en flad sål, ligesom... Overhovedet ikke, det er super lækkert. Det er super lækkert. Men nu skal vi til at se på en af årets sko. Okay, ifølge dig selv. Ja. Ifølge dig. Hvis man har lyttet med til mere end et afsnit, så ved man, at jeg elsker sko. Og nej, hvis man har lyttet til mere end et afsnit, så ved man, at du elsker blå. Du elsker UNC blå. Ja, og det her, det er sådan noget ekstra merch, der er med, som jeg samler op efter afsnittet. Tak. Må den godt stå på bordet, når den er ren? Vi stiller den over på kassen. Ja, kan vi stille den i kassen? Fordi så kommer der et spøgelse med at lægge Lasse spor med hollandsk udtræk. Præcis. UNC back to the toe. Ja. Og kan du ikke snakke lidt om den? Jeg er faktisk lidt tør i halsen, når jeg snakker så meget. Jo, klart. Jamen altså, UNC colorway, så det er en North Carolina blå. Super clean. Minder jo for mig rigtig meget om taxien, som kom sidste sommer. Ja. Kan det passe? Ja, bare en anden colorblocking. Ja, men det er mere bare for os at sige, at sådan, så kvaliteten spiller faktisk igen rigtig meget. Ja. Super dejlig tumble leather her på tåen. Faktisk rigtig, rigtig blød. Ja, de er meget blødere end hvad sådan en... Ja. End en Obsidian og en Mocha. Den er slet ikke lige så stiv leather, så jeg tror, den kommer til at være rigtig behagelig at gå i. Nogle gange kan Jordan 1 jo godt være lidt stiv at gå i. Det er ikke en, du går en... Altså jeg putter ofte ekstra indlægssåler i mine, fordi så synes jeg faktisk, de bliver ret gode at gå i. Helt sikkert. Ja, det gør jeg ellers, altså minder super meget om min Obsidian, bare der blå her. Mm-hmm. Ja, og så er det en lille smule lysere blå. Og den er heller ikke knækket hvid. Nej, men det synes jeg måske faktisk er clean nok, at den kører det her. Så super nice sko. Jeg kunne måske godt finde på at køre sort og blå snørper i. Ja, altså 2 forskellige snapper? Ja, for at lave en lidt... det synes jeg er for at få noget res. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg er fedt. Jeg synes også, at den her lægger rigtig meget op til, at du tager de blå snapper i. Ja. Det synes jeg. Og så er kassen jo også bare fed. Og jeg er jo sokker for en flot kasse. Så det her med, at kassen også er UNC blå, det synes jeg er lækkert. Men det er også fordi, jeg har alt lortet stående. Så jeg synes også, det er lidt fedt, at kassen er lidt pæn. Så super nice release. Super nice. Og den fik du fat i på Sneakers. Ja, fordi den hang åben. Men den er væk nu. Ja, altså, jeg ved ikke om det kommer an på størrelsen. Ja, men... Jeg fik faktisk 2 par. Ja. Så man kan lige Nej, det er en par annullerede jeg lige. Okay, klart. Okay. Det var min bror, der fik det. Okay, fair. Men jeg får aldrig noget på SNS. Jeg har aldrig vundet en eneste ting på SNS. Jeg forstår det ikke, så jeg vinder på SNS. Jeg ved ikke, sådan, om jeg har vundet sådan taberstatus op blandt dem, der vælger det. Det tror jeg virkelig ikke. Jeg tror bare, det er måske også, fordi jeg nogle gange deltager i nogle af de der ting på SNS, som der ikke er så mange andre, der gør. Ja, jeg deltager kun i det. Ja. Alle gør. Så hvis man gerne vil have sko, som ikke er fede, så deltager man det, andre ikke deltager i. Og jeg deltager åbenbart i sko. Det var for ja, okay. Men klart, jeg synes, det er lidt fedt. Nej, hey. It's all the funs and the giggles. Men prøv at høre, hvis man gerne vil starte en sneakersamling, så er sådan noget her godt at gå efter. Fordi det er rent faktisk noget, man godt kan få. Og det er stilet med UNC, det ved vi alle sammen. Mm. Og men den er nem at gå med, og jeg synes stadig, den er lidt farverig og flashy. Lidt dyr. Næsten 1600, 1549 eller 1565 eller whatever. Ja. I kunne godt lige give os en knækket hvid på den. Mm-hmm. Ville have været godt. Men på den anden side. Men det er heller ikke en Obsidian. Nej, og den er clean. Den er nem at gå med. Nem at sætte sammen med et eller andet outfit. Ja. Så jeg synes, det er super clean. Og ja, som du siger, helt sikkert godt at starte, hvis man starter en samling. Så. Helt sikkert. Det kan vi også lave et afsnit omgang, hvis folk gerne vil have det. Så kan vi jo lige melde ind, hvordan vi startede vores samlinger, eller hvordan man starter en samling. Og hvis folk gerne vil høre det. Ja, 3 par sko, en sneakersamling og whatever. Ja, nej. Hvis folk gerne vil høre om sådan noget, så melder jeg lige ind idéer om, og det kan man gøre på vores Instagram, sneakerhoveder. Vi får plukket. Ja, papla. Jeg har lyst til at gøre nej, det, men jeg kan ikke få mig selv til det. Jeg synes bare, at den her kasse er så nice. Men hvis man nu gerne vil starte en sneakersamling, men ikke vil betale rigtig mange penge for det, så kunne man jo eventuelt gøre det, at man køber den brugt. Og det kunne man for eksempel gøre på trend sales. Det har jeg jo faktisk gjort mange gange. Det har du gjort rigtig mange gange. Og faktisk fået nogle steals. Det har du gjort. Så derfor så skal vi kigge på vores... Men jeg har taget nogle dyre, nogle der måske ikke er steals i dag, men nogle jeg bare gerne vil have fat i. Jeg tror stadigvæk, jeg vil synes, især den i midten,
Ja, måske ja. Ja. Men det er lidt slidt. Vi kommer til at vise jer, så derfor kan man jo hoppe ind på vores YouTube, eller måske noget TikTok. Smider vi også noget? Ja, vi smider det op alle steder og prøver at få noget Graham. Ja, altid på Lucas Graham. Ja, altså. Hey, ham skal vi have med. Nej, jeg gider ikke Lucas Graham. Så Bentner. Skal jeg Bentner med? Det tager vi i den afsnit. Vi laver et afsnit. Han har set vores story. Ja, det er fandme længe siden. Ja, men han har set vores story. Du kører stadigvæk på den. Ja, jeg synes jo, det er dig, der plejede at gøre. Nu er det bare mig. Men vi skal vise vores top 3. Nu siger jeg det, det kan I køre derud. Men vi viser, hvordan vi får vores sko. Ja. Og det er ikke nogen hemmelighed. Det er primært trendsales, fordi der kan man rent faktisk få noget, som nogle gange ikke er til overpris. Og det kan godt betale sig at købe noget, som ikke altid er DS. Helt sikkert. Stock, det er faktisk næsten ofte, synes jeg, federe at købe det lidt brugt, men stadig i god stand, fordi så er det meget nemmere at få det brugt selv. Ja, det tillader i hvert fald, at man godt kan gå i det. Helt sikkert. Altså i stedet for at købe det helt og i stedet for at købe den helt deadstock. I stedet for at købe den helt deadstock, hvor man så næsten har svært ved at bruge den, fordi der vil man jo kunne sælge den 1 til 1 igen for nogenlunde samme pris, tænker man. Men lige når du så får den brugt, så falder værdien. Men hvis du køber den brugt, jamen, så er du allerede, så er det lige meget. Så kan du godt bruge den noget mere. Ja, og jeg har også udsat for, at jeg købte et par Jordan 4 Pølsemands Travis Scott, de der, dem der også har cracklet en broen. Hvad fanden er den hedder? Topaz? Ja, Topaz. Hvor de faktisk var fake. Ja. Og det var måske lidt træ med support, men altså... Men på den anden side, de bliver også overramt med support. Ja, det tror jeg også. Og de har jo også mange brugere, tror jeg. De har... Det ved jeg ved jeg ikke, hvor mange de har. Mange, formentlig. Men så kan man rent faktisk få sit shit tilbage, fordi man får noget, der hedder køberbeskyttelse, eller hvad det hedder. Ja, præcis. Man betaler en lille smule for det, men til gengæld så hjælper de der også. Så altså, det synes jeg er super smart. Og altså, køberbeskyttelsen er en procentdel, så det bliver dyrere, jo dyrere tingene er, men det er måske også fair nok, fordi det er jo så også større arbejde for dem, og så større større garanti, de sætter på det. Ja. Men jeg synes, vi bare snakker om skoen. Jeg synes ikke, vi behøver sådan at sige, hvad vi har givet for overhovedet dem. Overhovedet ikke. Det skal være sådan penge. Noget. Nå, men det er jo også, altså mange af tingene, det kan også være noget tid siden, så der kan værdien være skiftet. Noget, der er købt brugt. Så det kan jo også skifte det hele fuldstændig. Ja. Og så er der også noget forhandling i det, fordi du køber det jo af helt normale mennesker. Det er jo det. Så altså, det er jo bare en forhandling, du bliver enige om. Ja. Hvem skal starte? Jeg tænkte faktisk lige på, om vi skulle vende, hvad vi sådan så mest frem til i løbet af det næste halvår, inden vi lige gik. Okay. Det kan vi også slutte af på. Okay, fed. Cliffhanger. Det slutter vi af på. Ja, okay. Så hvis du har lyst til at høre, hvad vi ser frem til, så lyt med senere. Nu snakker vi om, hvad vi har købt på... Ja. I går så en top 3 fra Twin Sales. Ja, vil du starte? Okay, jeg starter. Vi har allerede snakket lidt om den, men jeg købte tidligere i år, næsten lige efter release, der købte jeg et par Jordan 4 SB Pine Green. Ja. En sød gut, der hed Mark, tror jeg. Tror jeg, han hed Mark. Mark Lefebvre? Nej, det tror jeg. Jeg kommer til at tænke på Avril Lavigne med He was a boy, and I'm just a skaterboy, når jeg ser den der sko. Nå ja, fordi det er jo en SB4. Det er jo en skatersko. Så sang jeg også lige lidt. Ja, den er gratis derude. Ja. Så... fed. Jeg har fået gået i. De er gået i masser af gange. Det kan man også se på nogle creases, så der er også en lille smule scuffs, og den er beskidt under og sådan noget. Jeg får brugt, for jeg synes det her, det er fandme en fed sko. Ja. Jeg kan huske, vi har snakket om mange gange, men allerede... Jeg tror, det er årets sko, næsten. Indtil videre 100%. 100%, det er jeg ikke engang i tvivl om. Det er det. Binder du dem? Ja. Sløjfer? Ja, jeg binder altid mine sko. Sagde du bare det, for jeg skulle sige det igen? Nej. Jeg siger det hver gang. Jeg binder altid mine sko, også mine Jordans. Ja, der er masser af fede ting ved den her. Det er en fed farvesammensætning. Der er en gumsål, det er jo en sørger for. Ja, det er virkelig lækkert med den her gumsål. Så kan du spille indendørs fodbold i den, hvis man vil det. Ja, det er helt sikkert det, den er lavet til. Der er også noget ekstra greb i det, tror jeg, når man på et board og sådan noget. Men det bedste er faktisk den her næsten. Jeg forstår ikke, altså jeg kan godt forstå, at I synes, det er lækkert, men jeg forstår ikke helt, altså sådan, også vi havde Halil med, han snakker også omkring sådan, at hans ankel fuldstændig blev sådan gnavet op af den der på et par normale. Det har jeg aldrig oplevet. Det har jeg heller aldrig oplevet. Jeg synes bare, at det giver noget kvalitet, at den der er sådan lidt... Lidt lækker og ikke bare sådan noget tør. Ja, okay. Og de her er jo også... Jeg er lidt bløde i det. Jeg synes faktisk, de burde lave alle deres 4 sådan her. Ja. Yeah. Fordi de... Altså på den anden side, der er også nogen, der kan være sådan, når man normalt så det her, altså sådan selve den her, som... Vi har mange 4 med i dag. Ja. Men den her, den er jo normalt lavet af sådan lidt hård metal, eller plast, ja. Også nogle gange metal. Ja, det er på Pure Money eller sådan noget. Så derfor tror jeg også, der er nogen, der kan synes, det er sådan lidt billigt eller tacky eller sådan noget der. Så, ja. Altså, det er jo
det er jo en vurdering. Men det, der virker som om, der er godt ved det her i forhold til nogle af træerne, og dem der med elephant print, jeg kan ikke huske, hvad det er, at den her farve er bedre kval. Ja, på midtsålen, det grønne der, helt sikkert. Det tror jeg også. Men fed sko og fed kasse, og John 4-kasserne er jo bare legendariske. Ja, de kommer jo i lidt forskellige format. Nogle af dem har et låg, der kan løftes af, andre har et låg, der kan få det op. Ja. Skal vi bare køre dine igennem, eller det kan vi godt. Det her, det er et køb fra for flere år siden. Jeg har købt mig, som jeg fik til en rigtig god pris. Det er et stykke svinkød. Det er et stykke svinkød. Det er et par Air Max 90. Den er de OG's glade for. Bacon. Den giver jo sådan lidt dad res. Fuldstændig. Fordi det her, det er til nogle af de gamle hoveder derude. Air Max Bacon, fordi nu kan jeg faktisk ikke, jeg vil gerne kunne historien helt rigtigt. Jeg kan ikke huske, hvad butikken hedder, men det er en New York sneakerbutik, som lavede et samarbejde med Nike, og butikken ligger i et gammelt slagterlokale, så de er pyntet op som i en gammel sådan slagter, så hang skoene på kødkroge og sådan noget, havde stadig de gamle sådan. Men var det var en bestemt kunstner, der lavede den, ikke? Eller hvad? Nej, det er butikken. Det er butikken. Ja, men så fordi det er et gammelt slagterlokale, og det er lavet samarbejde, så var de sådan, hey, vi får den til at ligne bacon. Så det er derfor, der er de her sådan, lyserøde og røde hints i forskellige materialer rundt på skoen. Super nice. Det er fedt nok, men så meget ved jeg ikke, om jeg synes, det ligner et bacon. Nej, jeg kan godt forstå ideen i, at det skal derhen af med farverne. Lækre nok materialer. Lille bitte minus. Det er læder her i anklen. Det giver sweaty fusser. Super sweaty feet. Ja. Så du kommer også til at dunse lidt ned ved fusseren. Okay, så kan man lige lægge en lidt... Man kan lægge en sål i. Eller? Wet wipe ned i træet i. Det kan man for eksempel. Super nice. Købt af Adam, som jeg har været til et jobcenterkursus med efterfølgende faktisk også. Jeg har faktisk lært mig en lille smule at kende. Ja. Så super nice. Igen, det er også en af fordelene, synes jeg, ved at købe det brugt. For eksempel potentielt. Det der med kendt folk i jobcenteret. Også det. Nej, mere bare sådan et, altså det er faktisk det ægte mennesker, man sådan sidder og køber af. Så sådan, da jeg købte med ham, snakkede vi også bare om sådan, om det er også bare en super nice sko der, hvor han sådan, ja, det var super nice, han var ærgerlig, han skulle skille sig af med dem, og han skulle nok købe sig selv et andet par på et senere tidspunkt. Ja. Så altså, super nice. Dem er jeg virkelig glad for, at jeg fik samlet op. Men igen, købt brugt jo, så det gjorde det også bare meget nemmere for mig at være sådan, jamen selvfølgelig, så bruger jeg dem bare. Ja. Og så kommer den også i en sej boks. Og med alt muligt andet lækkert. Prøv at se. Sådan nogle indlægsting, det er til svangen under foden, som du kan sætte ind i. Ja. Og ekstra laces. Jeg tror faktisk, jeg havde en tanke om, at jeg ville smække de lyserøde laces i. Det kan være, jeg skal gøre det bagefter. Ja. Nå. Og så er det sidste pickup, og det er mit nyeste pickup faktisk også fra Trendsales. Igen, det er et par år siden. Ja, det er mange år siden, de der. Var det 18 eller 17? Ja, 17 eller 18 eller sådan noget, tror jeg, du har ret i. Måske 19. Nej, dem gik man altså også efter. Dem gik man rigtig meget efter. Et par Sacai. De har altså også fået noget influencer-kærlighed, de der. Det har de. Sacai LD Waffle i den grønne gule farve. Det er en god sommersko. Rigtig god sommersko. Den havde jeg også drømt om skulle med til Grækenland, men nu må vi se, om jeg overhovedet kommer i sted. Altså lidt træls, hvis du tager den med, og bliver brændt. Ja, det er også rigtigt nok. For altså, der er ikke så meget, der kan brænde. Der er ikke særlig meget sko i, fordi det lagde også, da jeg fik den ind ad døren, sådan opånd er jo vitterligt bare et stykke net. Altså et stykke mesh. Ja. Og hvis det er 40 grader, så kan det være, det smelter. Ja, det tror jeg ikke. Det er lavet stof, men det er en lille ankelsok, så kan man godt have den på 30 grader. Fuldstændig, ja. Selvom jeg havde ankelsokker. Men ja, dem samlede også op brugt til en rigtig god pris, men igen, det er jo det, du kan, når du køber det brugt. Ja, jeg tror også, jeg så dem til 900 et eller andet sted. Okay, jeg købte dem for lidt mere end det. Men jeg synes, det gælder også, at standen på dem her var virkelig, virkelig god. Altså, nu har jeg gået med dem et par gange. Jeg tror godt, du kan få meget af det der af, hvis det er du prøver. Ja, men altså, jeg har gået med dem et par gange siden, da jeg fik dem ind ad døren, var de virkelig prima stand. Man kan lige tage noget acetone her på det hvide, så kan du faktisk mange gange få det meste af det af, og hvis det der er yellowing. Præcis. Det er et trick, vi har lært af vores gode ven Carl jo. Ja, lad os også blogge for ham. Nå, men det er bare sådan, hvis man, nu nævner jeg bare tingene, fordi hvis det nu er, man tænker sådan, gud, har de også snakket med de her typer, så kan man jo gå tilbage og lytte til de afsnit, hvis man nu har lyst. Kan man ikke? Ja. Og hvis man gerne vil have, at vi skal have nogen med i podcasten, så er man også velkommen til at skrive til os. Ja, eller sende en brev. Ja. Okay. Eller fax. Ja. Fax. Helt sikkert. Det kan man. Sikkert. Kør. Men ja, det pickup er faktisk rigtig, rigtig glad for. Fordi det her, det var en af dem der, hvor man tænkte sådan, fuck, hvor vil man gerne have fat i dem her, men så sådan ret hurtigt, så fordi at de går for så mange penge, og man ikke fik fat i dem. Ja, de har været højt oppe.
Og jeg tror i DS går de ret højt også. Det gør de stadigvæk helt sikkert. Så der var et eller andet nice i det der med sådan at finde nogle af de der ting der, og så bare være sådan, jeg har virkelig, altså det bliver sådan lidt som i gamle dage, det der med jagten på skoene. Det får man lidt igen. Ja, man får et kick af det. Helt sikkert. Så det synes jeg bare var virkelig, virkelig nice. Plus, altså det du så finder dem til, det er jo ofte også det svarer til at gå ud i en butik og købe et par sko. Ja, præcis. Eller købe de der Jordans, jeg har med til retail. Præcis. Så det var bare, det var en virkelig nice oplevelse, og det skulle faktisk lidt længe siden, jeg har fået den. Ja, så det var man kan holde op mod, vil man have et par brugte, som måske er sådan lidt en halv grail-agtig, eller vil man have et par nye, som det kan man jo sagtens. Altså, det er jo det, der er fedt ved, at man kan gå på skattejagt. Ja. Men altså, så Kai, det er jo ikke alles kop te nødvendigvis, fordi det er det der med, det er sådan en dobbeltsko, der dobbelt swoosh, dobbelt hæl. Der mangler lidt et sted, man kan sneaker trade, men det håber vi kommer på et tidspunkt. Ja, det kan være, at der er nogen, der gør det. Hvem ved? Men så kunne man for eksempel også bytte sig til det her. Jeg har jo efterhånden virkelig, virkelig mange sko, så jeg kunne godt drømme om på et eller andet tidspunkt at bytte en god slat af det. Alt væk. For et eller andet det ville være voldsomt. Men altså bytte en god, altså 5 eller 10 af dem eller sådan noget, for et par eller sådan noget. Det synes jeg kunne være fedt. Og fedt at prøve. For et dyrt par. Ja, eller ikke nødvendigvis dyrt, men i hvert fald et par, jeg virkelig gerne ville have fat i lang tid. Eller sådan. Alt skal ikke gå op i det dyrt, men ja. Nej, men du forstår, hvad jeg mener. Ja. Men det kunne være rigtig nice at prøve. Altså det kan man jo i princippet også godt på Trendsales blive enige omkring. Men så er det jo det der med, så skal det være et meetup, og så er det jo ikke Trendsales længere, der er platformen for handlen, så er det bare gatekeeper og katalysator. Så er det bare et forum på en eller anden mærkelig måde. Ja, det er jo det. Men jeg har faktisk, der var en gut på et tidspunkt, som foreslog et trade, hvor man så stadig kunne bruge Trendsales, hvor han bare var sådan, så sælger vi skoene til hinanden for præcis samme pris. Fandme også dyrt i gebyr. Jo, men altså på den anden side, så var man jo sikker på, at tingene blev sendt, og det blev gjort ordentligt, og der stadigvæk var køberbeskyttelse. Så altså sådan, ideen var jo sådan set meget smart på en eller anden måde. Ja, men du har også ret i, så betaler man jo så også køberbeskyttelse. Dobbelt. Ja, så. Ja. Men ja, det var mine. Ja. 3, som jeg er meget glad for, må jeg sige. Altså jeg har også købt primært størstedelen af mine derhenne på... Nej, jeg har købt mange på Trendsales, men nu har jeg bare lige taget dem med, som var sådan nogle af de bedste pickups. Jeg synes, det er klart de bedste pickups. Den der har vi også snakket om tidligere. Og det var lige efter release. En lille satan her. Ja. Sidste års bedste sko. Ja, det vil jeg faktisk næsten sige. En af dem i hvert fald. Der kom jo rigtig mange gode sidste år. Der kom mange gode sidste år, det gjorde det helt sikkert, men jeg tror mange også et par reimagined i år. En blå måske. Ja, en Royale. Men ja, et par Jordan 1 Chicago reimagined. Bum. Lost and Found. Ja, den er bare DS endnu. Ja. Så ja. Der er lige lidt snask der. Nej, det er bare cracked. Ja. Men den falder jo bare fra hinanden på et tidspunkt. Den her sko, fordi den skal det. Ja, og den skal bruges. Så jeg glæder mig til, at du skal ud og have den brugt. Du har brugt din. Jeg har brugt den. Da din kæreste fyldte år. Ja. Men som man kan se, så er de næsten brugt bagpå. Ja, det ligner det. Ja. Det er jo det, der er meningen med den her. Og det, der var fedt den her, det er jo kassen er slidt, og der er den gamle kvittering med, og det er jo virkelig bare sådan en... Papiret har gamle sådan, reklamer for Jordan og sådan noget der. Ja, kvitteringen med der brugt, så det her, det er jo bare virkelig et samleobjekt for mig. Altså hvis jeg skal have et par, så overvejer jeg virkelig, om jeg skal købe et brugt. Ja. Og så bare gå i dem. Ja, og så have det her det så. Og så bare have dem her til som samler. Men det er klart, det er min yndlingspar, det tror jeg alle... Altså sneaker. Jeg tror rigtig mange var enige omkring, at det her var i hvert fald et af års sko. Og papiret, altså. Også det der med, der er dobbelt af i. Det er ikke alle, der er det. Nej. Igen, det viser bare, at der er gået noget. Skal vi vente med den her til sidst? Ja, det kan vi godt. Skal du have hjælp med den der? Ja, det er fint. Den her er lidt irriterende. Ja, faktisk. Den er jo dobbeltboxet. Ja. Så ved nogle af dem, der ser med i hvert fald jo godt, hvad det er. Nogle af dem, der lytter med, kan måske... Og kassen er faktisk ikke sådan super spændende, ærligt. Altså med laget udenpå er den der. Ja. Og vi har et Jumpman-logo og noget... Der er faktisk noget spændende inde i også, kan man se. Hvad historien lige er med Armor Media, det er vel bare, at det er sådan en streetwear fashion brand, der collaborer med... ja, fra Atlanta. Men Nike. Atlanta. Ja. Men ja, rimelig clean sko. Jordan 4, som man kan se her. Ja. I deres, den her, kaldte de den Maroon, eller kaldte de den Burgundy? De kaldte den
Okay. Violet Ore, Medium, Ash Black. Ja. Metal, Violet, Også Noir. DS, ikke at det er vigtigt, men altså, jeg synes, den er røvfed, og Virkelig fed. ja, jeg tror, den er ret nem at holde, faktisk. Ja, Fordi altså det jeg tror, hele der var er nogen, der var sådan, nervøse for, at det her Nubuck Roskins-agtige materiale ville være sart. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror, hvis man bare behandler den, så, og så er det jo bare fedt, at der er et R-logo på. Det kan vi jo, det elsker vi jo. Det kan vi godt lide. Ja, fed sko, og også DS, den Ja. har jeg ikke lige fået brugt. Og så er det sjovt ved den her, det er jo, det er fandme ligesom sådan en Ralph Lauren jakke indeni. Ja, det er sådan quilted. Ja. Det var der også på træerne. Ja, Ja. og jeg tror, det bliver ligesom at have sådan en... En frakke på nærmest. Ja. Eller ikke en frakke. Et lag på ekstra. Også sådan lidt en collector-ting. Helt Det sikkert. har jeg det med at gå efter nogle gange. Det tror jeg nogle gange, du er bedre til, end jeg gør. Nogle gange at få fat i det der. Så er du flere sko, du er gået ind, jeg har. Men ja, det er i hvert fald nogle dyre sataner, de her. Ja. Den her er nok mere end den anden, faktisk. Men i længden tror jeg måske ikke. Det ved jeg ikke. Jeg vil være mere tilbøjelig til at gå i den her, fordi den synes jeg er nice. Ja. Der er nogle gange også et eller andet i designet på nogle sko, som gør dem sådan mere wearable. Ja, men det der plastik, det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal synes om. Altså det her udenom. Ja, det minder jo, man åbner som en pakke flødeboller. Ja, det kan jeg selvfølgelig godt se. Men jeg synes, der er noget sejt i det der med, at de har været sådan, vi laver noget ekstra for designet. Og det kan faktisk også komme ved skoene. Ja. Den sidste, det kan være, der er nogen, der kender den. Sidste levende billede. Man kan jo se det allerede på kassen i hvert fald. Ja, at det er et samarbejde. Collab, kunne man kalde det måske. Ja. Der. Med Union. Ja, som er sådan en lille butik i USA. En Jordan 4. Ja, og det er en af mine grades, det her. Den var du meget glad for at få fat i. Og den er gået i. Ja. Og det er den gjort, fordi at den var gået i forvejen. Den har en smule start også, men ellers synes jeg faktisk, den er okay. Ja. Og det gør ikke meget noget, den er brugt, fordi at, så ser det bare fedt ud. Man kan også se, at tungen er klippet. Ja. Det har jeg heller ikke gjort. Ja, der var normalt, jo det der der er de... Den kom Bøjet. ud. Ja, så var den foldet og syet. Ja. Som Jordan-logoet vender det var ud der af. mange, ja. Eller kløsen vender ud af. Aktivt. Og det var der mange, der diskuterede på nettet, da den kom ud. Skulle man klippe den, eller skulle man ikke? Fordi den er lavet til, at man så kunne klippe den op, uden at skade skoen, og så få den høje tunge, som Jordan 4 normalt. Nu skal jeg jo sige det, fordi den er klippet på den her, men jeg synes, det er federe på den mørke. Yes, ja, jeg synes, at begge dele er meget nice. Ja, jeg tror bare, jeg synes, det bliver mere en Jordan 4, og den ikke bliver så tung og chunky, som når den er klippet. Det giver et lidt andet udtryk. Klar. Og så det her, det er jo bare, det tror jeg er min yndlings Jordan 4, en af dem i hvert fald. Klar. Ja, jeg vil selvfølgelig gerne lige have broren til den, eller søsteren, eller hvad man siger. Altså den guava? Ja, den synes jeg også er nice. Den er rigtig nice. Den er rigtig nice. Ja, der er noget lidt pink i det. spændende med til den her. Der er noget fedt papir med, men det tror jeg ikke, jeg hiver op. Nej, så fint. Men det med bare, altså igen, det har vi også snakket om nogle gange, men collab-sko ofte bare bedre kvalitet, og så er der bare lidt sådan kælet for detaljerne nogle gange med tingene. Og kassen i den her, den kan være et eller andet. Helt sikkert, den ser nice ud stående, og man kan bare se, hvad det er for en sko lige med det samme, når man ved det i hvert fald. Ja. Helt sikkert. Det var lige Trendsays og jeg synes, at det er et godt bevis på, at man kan sagtens få fat i noget super dope på Trendsays. Eller i hvert fald i det hele taget ved at købe brugt. Så kan man altså godt gøre sig et scoop en gang imellem. Og ikke være bange for. Fanden. Det fedeste er jo, når man får et stilet par. Ja, at finde fat i. Jeg tror, vi har snakket om flere gange, den der drøm med en gang imellem at få fat. Finde en familiefar på DBA eller whatever platform. Eller sådan, der stopper med at sælge. Ja. Nej, samlet hedder det ikke. Ja. Man sælger ud og skal bare have plads, eller her også nogle gange den lidt halvlavlige, men dem der flytter sammen med konen eller kæresten eller manden, og så skal blive nødt til at skille sig af med en lille smule, fordi hey, der er nogle kompromiser frem og tilbage. Kommer et barn. Ja, så er der nogle også andre. Det kan vi jo se med den kære Kenneth Nguyen, eller hvad han nu hedder. Han er ved at skille sig af med det. Ja. Nå for søren. Okay. Kenneth Rum, følger du ikke det? Nej, den var lige den er lige... Hvor han sælger ud af tingene. Nå, okay. Men har han ikke gjort det i noget tid? Jo, men han har lige gjort det igen. Det tror jeg. Nå, okay. Altså, det der, kan du se det der PlayStation 4-kamera på toppen af mit tv? Ja, det har jeg købt af ham. Wow, way. Så jeg tror ikke, det er noget nyt. Nej, men jeg kunne bare se, at han var ved at flytte fra lejlighed til hus, tror jeg, og så skulle han have... Ved du hvad? Det synes jeg lød dejligt for dem. Ja. Skør nu. Der var i hvert fald sådan en Supreme økse, eller sådan et eller andet, tror jeg. Ja, han har også været stor Supreme samler, det er rigtigt. Ja. Men det kan man så købe det på... Supreme samling? Ja, det er jo godt. Det tror jeg, der er mange derude, der jo også jeg har interesseret i. 2 klistermærker, tror jeg, vi kan lave et afsnit om. Wow. Ja. Okay, jeg har lidt. Jeg tror, jeg har 10 faktisk. Men... Jeg har spillekortene, jeg har sæbeboblerne, men det er jo de der gratis ting, man fik med. Ja, jeg har også spillekortene. Ja.
Jeg har også den der faldskærmssoldat et eller andet sted. Den har jeg ikke. Fik man den gratis med? Den fik man gratis med et år. Wow. Ja. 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 Vi har været igennem nogle fede ting med det her. Vi teasede for det, før vi gik i gang med det her. Men hvad glæder vi os til resten af året? Jeg glæder mig faktisk til den der Travis golfsko, må jeg sige. Golfsko? Ja. Men det er jo også fordi, det er en Jordan 1'er low golf. Så det er ikke så golfet. Altså, det er ikke spikes på den. Nej, præcis. Det er bare sådan, at trædemønstret er lidt grovere i det, så du kan sagtens bruge den. Det er jo det. Jeg tror også, der er noget med, at sålen hvis nok er en lille bitte smule stivere i det. Men igen, du vil sagtens... Jeg synes, den er faktisk ret fed. Du kan sagtens bruge den normalt. Jeg ved ikke, om jeg synes, den er federe end Olive, men det må vi se, når den kommer. Den ligner jo en lille smule den der PlayStation også. Ja, altså, godt. Jeg tror, den kommer til at stikke af. Ja, måske. Det kan godt være. Det gør den nok. Det er Travis. Det kan vi se. Ja. Så er der også den der Reimagine Royal Blue ting, hvad den hedder. Ja. Som, jeg forstår ikke helt, det kan godt være, at det er mig, der har set forkert, men det ligner for mig, som om at den kommer i, i sådan noget ruskin, Nubuck, på alle panelerne. Det er jeg simpelthen ikke på. Det har jeg hørt nogle vage rygter om på nettet. Nå, at den, så den kommer ikke ligesom Lost and Fountain med cracked læder og hvordan kan den så være reimagined? I don't know. Okay. Den er reimagined, fordi den er genfantaseret. Reimagined, I don't know. Ja. Vi glæder os i hvert fald. Det synes jeg helt klart er et spændende release. Helt sikkert. Så kommer der noget fra Union måske, hvor det ligner, der er sådan en lynlås på. Ja, der er også Jordan 1 High. Den er jeg lidt spændt på, faktisk. Ja. Den vil jeg gerne gå efter. Ja, den har jeg virkelig og jeg vil også gerne rocke den. Ja, men jeg tror, jeg tror, vi er et meget godt eksempel på, hvordan de fleste har det med den. Den deler rigtig meget vandene, fordi den har sådan noget, det der woven, der også var en ting, sådan noget tilbage. Sådan noget. Jeg synes, der er nogle sko, hvor det ikke er en high, hvor det er røvgrimt på, men jeg synes faktisk på den der, det er ret nice. Ja, jeg er ikke på den. Det må jeg simpelthen sige. Nej. Det må jeg simpelthen sige. Jeg synes ikke, det er en Jordan 1'er længere, når den ser sådan ud. Jo. Okay. Jeg kan godt lide farven. Jeg kan rigtig godt lide farven på den. Det synes jeg. Ingen siden, man har fået en flot, hvid Jordan 1'er. Ja. Ja, jo. Jeg ved faktisk ikke, hvad der mere kommer. Så er der kommet noget, den der Born to Race SB Dunk også, og så er der den der SB Dunk April ting også. Ja. Men det er nok sådan nogle moskéer, de kommer, eller der er ingen, der rigtig ved det. Nej, så er der jo, og jeg ved ikke hvorfor, vi snakker om det hver evig eneste gang, vi snakker om, hvad der eventuelt kommer. Hvornår kommer der noget Fear of God? Det ved jeg ikke. Så meget er jeg heller ikke på det. Nå, men det er mere bare sådan en, altså nu har vi set et par modeller, som efterhånden er begyndt at være sådan, okay, de er confirmed, fordi så har de været til et modeshow, eller sådan noget, hvor de har haft det på og sådan noget. Ja. Men altså, hvornår kommer det ud til os? Hvornår kan vi få fat i det, Jeremy? Det super ud. Nej, jeg er heller ikke så meget på det, men der må jo komme mere end bare den enkelte model. Jeg har arbejdet på det i 2 år. Og kommer der noget med Utopia med Travis? Kommer der et eller andet ekstra der? I don't know. Og der er også de der rumored, de der Travis' Jordan der. Og hans egen? Ja. Der minder lidt om en cross-trainer og ting. Ja, fordi den har det der kæmpe velcro-stykke foran. Ja, men det så ikke helt dumt ud på billederne. Og der var gomsåle. Ja. Jeg ved det ikke. Ja. Men jeg synes, den så lidt halvskør ud. Jeg tror, man skal se den in-hand. Ja. Men hvis det tror jeg bliver jo sådan noget, mærkeligt noget. Ja. Men jo, altså der kommer, jeg glæder mig til, hvad der kommer mere. Altså nu er vi jo kommet ind i en ny bølge. Kom der en Military Glue, eller var det først til næste år? Det tror jeg er snart. Og rygterne. Den bliver også sindssyg. Ja, jeg tror, den kunne godt komme næsten herop, faktisk, som pege. Næsten, men sådan i den. Ja, så skal det være, fordi der er et R-logo bagpå, og ikke den der skide Jumpman. Det tror jeg, der kommer. Ja. Det lignede det. Så det, altså, så kommer den herop af, helt sikkert. Men det er også fint nok, så kommer Jordan 4 priserne nok til at falde snart lidt. Forhåbentlig. I hvert fald på resellerne. Jeg glæder mig også lidt til at se, hvad der kommer til, fordi nu er vi kommet ind i sådan en ny trend, som er det der, du ved, sådan runner, sådan en Resh, sølv runner-agtig, et eller andet sådan noget gammelt Asics. Også. Præcis. Så det glæder mig lidt til at se, hvad der sker. Altså, der kommer den der 35 ting. Ja, sådan noget alle. Der kommer den der Jound Asics. Ja. Den stil, det er meget trendy lige nu hos mange af alle content creators og sådan noget. Og mange hvad har du tænkt dig at sige lige nu? Piger? Ja, okay. Det lød som om du skulle ud på et farligt sted der. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Nej. Men ja, det glæder mig også lidt til at se, hvad der skal ske med det, for jeg er ikke jeg var ikke ude på et farligt sted, men vi dykker i og tager den neutrale. Ja, tak. Jeg er ikke sådan på den der, jeg er ikke sådan helt vild med det, men det er ikke fordi, jeg er noget imod det. Jeg synes bare mere, jeg tror det er fordi, jeg kan godt huske den tid, hvor det jo bare var sådan en løbesko så ud.
Ja. Så jeg synes, det er sådan lidt halvkærket, at folk bare går rundt i min mors gamle løbesko fra 2002. Ja, det ser sgu bare godt ud. Altså, det Ja, ser... men altså folk Så stejler håber jeg, rigtig at den nice. her Ultra Boost ST, jeg løb halvmarathon i tilbage i 2016, den kommer tilbage. Den kommer, der prøver Ultraboosten skal sikkert nok komme igen på et eller Så andet skal det være den gamle, fordi der var fucking fed, og det er en af de bedste sko, der nogensinde har været at gå i. 1,0'eren fra Nu skal jeg 15. lade være med at være så selvsikker, Nej, men... det er klart, Men jeg at synes, synes, altså, sko, der nogensinde er produceret. 100%. Ja, og den burde også være i enhver sådan... Hvis man begyndte skal... at samle tilbage i 14-16, Mhm. så burde den være i enhver samling. Altså hvis man skal have den store brede samling og holde historien, helt sikkert. Jo. Jeg har den ikke i min mere, men det er fordi, den simpelthen blev tæsket så meget, så den fandt ud. Jeg havde også en Ultraboost, min blev også fuldstændig knippet. Jeg gad godt have en eller. Ja, Der var også den der 1,0. Oreo, den var fed. Ja, den kunne også noget. Men også triple widen. Ja. Tak til Kanye for fuldstændig at ødelægge det for alle os andre. Ja. Hvad er der mere? Udover at vi sidder og snakker om noget, der ikke var i år. Der kommer altid en Jordan 11 til jul. Det er aldrig rigtig noget, jeg glæder mig helt vildt Det er meget jeg til. sgu ligeglad med. Måske den der, kommer Reverse Grinch også? Den der ja. LeBron Satan der. Ja, det kunne den sikkert godt komme til jul. Ja. Det ville give mening. Og der var også en eller anden LeBron, der skulle... Det er sådan en Kobe, men det var... Ja, Kobe, whatever, ja. Jeg kan ikke... Men ja. Ja. Det sletter vi. Nej. Nej, ja. Jeg tror ikke, der kommer flere Kobe's. De har tegnet ny kontrakt med Kobe. Okay. Det er Kobe Estate. Kobe Ja, familie. ja. Så der kommer måske... Ja, det bliver lidt svært at tegne med ham, kan man sige. Jo, men det er mere bare for at sige, at kontrakten udløb jo egentlig faktisk tilbage i 21, tror jeg det var, eller Det er 22. sort og hvid, der har været rumored. Når Mambasitaen, Ja. den har været kommet ud. Den har været kommet, ja. Ja. Det har jeg ikke styr på. Ja. Det var den, hvor der var en masse, symbolik og Jeg tror, det var en strategisk anden over også. det. Fuck det er også lige meget. Flere Kobe's, det kunne være nice. Det er ikke så stort herhjemme jo, med Kobe's. Nej, som sådan. jeg ved ikke, om jeg vil sige flere. Nu er jeg bare sådan, hvad jeg husker, der skulle komme i år. Der kunne godt komme nogen, helt sikkert. Igen, ny kontrakt, nye sko, nye colorways. Ja. Det kunne sagtens være, helt sikkert. Helt sikkert. Jeg glæder mig også til, men det er som altid, jeg glæder mig til at se, hvad der kommer fra New Balance. Hvad de har tænkt sig at gøre, fordi nu er de kommet, nu er de der, nu er de stærke, nu står de der, ikke? Hvad kommer der af nye ting Hvis fra? de nu lavede nogle fede collabs, så ville det være godt. Collabs er altid godt, men i det hele taget også, måske, nu har de lige reddet lidt De på en trænger også lige til at 2002 forny bølge. sig lidt. Ja, så kom der den der 1906'er, den redde de også en lille smule på, lavede noget Indian Door igen. ikke meget på, nu gør de Jo, den, fordi igen, den er med i Ja, det der der er også Frank den Grønne der. Runner. Ja, Indian præcis. Door, som lige udkom her i år. Så den glemte vi faktisk at nævne tidligere. Det er rigtigt. Den ville jeg godt have i blå, hvis den blev lavet i blå. Det kunne de måske godt finde på. Hvis den ikke er lavet i blå. Nej, jeg tror ikke, den er i den grønne. Nej, okay. Men det er mere bare for at sige, at jeg glæder mig til at se, hvad der kommer fra dem. Det behøver ikke kun være collab. Jeg gad også godt, at der kommer nogle andre. Altså, jeg synes også, i deres, de er måske næsten Der dem, kommer der også laver den bedst general Jordan release. 3'eren Baldwin. Hvad? J. Baldwin. 3'eren. Det er rigtigt. Den Det der havde med jeg den glemt. der regnbuesmiley Kommer bagpå. den i år? Det ved jeg ikke. Måske. Hvis Okay. den kommer i år, så vil Så jeg gerne kommer have den. Ja, Så og må den man gerne sende så den. kommer den 100% op på en liste over nogle af de bedste. Ja, den kommer ser i hvert fald på en 2'er, tror jeg. Ed og lås med god ud. Eller en 3'er. Ja. Det er længe siden, der er kommet en god 3'er. Ja. Ja, altså hvis man ikke Ej, var for vild det med med... Reimagine. Jamen, det er det. Hvis Hvis man man ikke smadret med de der fabriksfejl. Ja, altså hvis man ikke var vild med den der white cement, Jeg så var vild med den, men jeg synes bare, at det er ærgerligt med de der fabriksfejl. det ødelægger hele sådan ideen. Ja, men så kan det også være, at det er en grund til at bare tage den i brug og købe den. Mhm. Altså, Ja. Ja, prisen kom jo så også en lille smule derefter. Jeg tror også, prisen er blevet lidt bedre. ja, jeg aner det ikke faktisk, men måske. Ja. Der er mange til salg på Trendsales i hvert fald. Så altså, der kan man jo eventuelt hoppe ind og hoppe. Vi har i hvert fald Find the fundet rest. nogle gode ting derinde, og det kan man generelt. Og det behøver ikke være på Tønsels nødvendigvis. Det kan være alle mulige steder. Nu er det bare lige der, hvor vi har gjort nogle af vores gode køb. Og det er også der, hvor rigtig mange er. Så Ja. det er også der, hvor der er et rigtig stort udvalg. Ja, der kan man i hvert fald få nogle sommersko, hvis Ja. man gerne vil det. Det kan man i hvert Så fald. bliver det ikke så meget om sommersko her, men Næh, vi snakkede da lidt om Yeezy Slides, dem kan du Ja, også ja. få derinde. prøv at høre. Altså, sko behøver ikke kun at være sommersko. Der er bare nogen, der er mere oplagte at bruge om Man kan sommeren. også og godt nogen, gå med Jordan 4 om sommeren. Det kan man sagtens, hvis man kan holde det ud. Og man kan også godt gå Til et med... par shorts. Man kan Det også ser godt rigtig godt gå ud. med sko med læder ved anklen, selvom man så får lidt sweaty feet. Sagtens. Jeg tror, det behøver ikke, bare fordi en sko ligner, at det er en sommersko, så kan man stadig godt få sweaty feet. For Det er jo det. eksempel i fucking foam runners, Ja, der får man altså også sweaty feet.
Det gør man. Altså, komforten, det giver svedige fødder. Åbenbart. Ja. Men ja, tjek det ud. Ja, det er noget med, at hvis man signer sig op på Trendsales, så er der noget rabat. Det aner jeg ikke. Jo, prøv lige vent. Prøv lige, hold ved. Eller du skal ikke bogstaveligt talt. Nej, du skal, fuck dig. Du skal ikke bogstaveligt talt holde ved. Hold, men vent lige. Vent på mig. Skal prøve at se her. Fordi vi havde møde med Trendsales, og så sendte de nogle gode, sådan, hey. Ja, vi smider dem alle sammen nu. Nej, det var mere bare, der var en ting, som jeg faktisk synes, hey, det er lidt faktisk nice, for lige at smide til folk. Ja, man får gratis fragt på sit første køb. Ja, man får også en booster, når man selv sender inden for 24 timer, hvilket egentlig er ret smart. Nå, men det er da bare meget nice at vide, det der med sådan noget, hey, jeg kunne godt finde på at købe, eller finde mig et eller andet, og så finder man den nogle forskellige steder, men så kan det da godt være, at det er lige det, der gør, at man tænker sådan, så kunne jeg faktisk godt købe på Trendsales, fordi hey, der er gratis fragt ved første køb. Der er faktisk også ret tit gratis fragt i det hele taget på Trendsales. Sådan noget, hey, i dag, så er der gratis fragt på accessories, eller hey, i dag, der er der gratis fragt på, I don't know, jakker. Sådan forskellige temaer, det er der ret tit. Jeg har også købt en fed jakke derinde for 1000 kroner. Købte jeg den der Darth Vader, han København-jakke, eller 900. Den er fed. Ja. Den har jeg tror, den også fået brugt godt om vinteren. Ja, den er god. Den er god, og den holder sig bare flot. Ja. Og jeg tror, den er dyr for ny. Det er rigtig dyr for ny. Det er også lige meget hvad, men altså, jeg tror, jeg har givet 900 kroner for en eller anden far, som arbejdede i en tøjbutik, og jeg var sådan, ja. Men, og så løb jeg bare der derude og hente den. Klart. Men ja. Så godt, ja, så i hvert fald, det kan man få. Der er også masser af Stussy og spændende ting, altså hvis man kan lide det. Helt sikkert. Ja, så jeg synes, det er en varm anbefaling i hvert fald, at gå ind og prøve at finde det brugt generelt. Ja, jeg kører i hvert fald mange ting brugt derinde, fordi jeg synes, at du kan få ting, som stadig er fede. Mm-hmm. Det er måske ikke denne års kollektion, men der er også et eller andet fedt i at hive noget frem, hvor man tænker, okay, det piece, det så jeg faktisk for nogle år siden. Mm-hmm. Den er helt ny, jeg kan få den til halv pris. Præcis, og så er der altså et eller andet rart i det der med sådan, det er en ret nem måde at få sådan lidt bedre samvittighed på. Det der med sådan, hey, jeg købte det brugt frem for at købe det nyt. Så kan man, jeg siger ikke, at vi redder verden ved at skifte fra at købe brugt i stedet for nyt. Det gør vi overhovedet ikke. Men jeg føler det lidt nogle gange. Jamen, det er lige et skridt på vejen. Så du må godt ligge derhjemme i din sofa. Jeg redder verden ved at købe et par Deathstock Jordan 4. Du må godt få det lidt bedre derhjemme i sofaen. Ved at ligge og være en Trendsales-kriger. Det må man godt. Det er givet med herfra. Husk det gode humør på chatten og tal ordentligt. Det er i hvert fald det. Tal pænt. Og lad være med at lowball. For meget. Ja. Man må kun lidt. Men man må godt lidt, og nu har de sat den der spærre på, hvor man kun kan... Ja. Jeg har været inde og prøve at give nogle bud, hvor jeg ikke kunne gøre under. Men... Fordi du kørte så lavt under? Nej, det var måske bare sådan... Lad os sige, det var 10% under. Yes, godt nok. Jeg kan ikke huske, hvor langt man kan få ned. Men jeg kan ikke huske. Vi skal heller ikke teste det, tror jeg. Så får du flere anmeldelser. Ja. Ja, præcis. Nå, men i hvert fald, varm anbefaling. Gå ind og prøv det. Jeg har mange gode. Ja. Har vi mere, vi skal nå at vende i dag? Har du et eller andet, du vil være inde i? Ja, det her det er en sommerspecial. Nå ja, det er en sommer, fordi det er sommer. Nu er der godt, at det trækker lidt op igen derude, men solen har været fremme lidt af tiden. Jeg tager den klippet til næste uge. Okay, det kalder du lige nu. Ja, fed. Okay. Der er ikke nogen, der ved, hvornår det er næste uge. Det er smart, og sommer er 3 måneder. Nej, spøg til side, men man kan, hvis man gerne vil starte en sneakersamling, så kan man gå ind og købe et par sko. Jeg har købt et par til 150 kroner, og det er ikke prisen, det kommer an på. Altså. Men man kan gøre sådan nogle gode stilstand, så hvis man lige om aftenen mangler 10 minutter, så kan man altså godt sidde og browse lidt og finde noget guf. Der er altså nogle gange, der kan man gøre sådan nogle gode steals, hvor at det ligner, at det er noget høg, man får fat i. Men så en hurtig vask, så er der også op at køre igen. Præcis, altså det kan meget vask, og det kan man også høre Karls Kiks afsnit om, hvor vi snakker lidt om sådan noget. Ja. Vi vil også godt lave noget mere content med det, men det kræver lige melder ind. Vi har rigtig mange ting, vi kan lave med, og vi har også ting, vi gerne vil vende tilbage til, og komme ind på igen. Og, så hvis man gerne vil høre mere, eller have mere, eller have noget andet, og have noget nyt, så må man meget gerne melde ind på vores Instagram, Sneakerbrød. Ellers så kan man følge med på TikTok'en,
Ja, hvor vi også sidder det må man meget gerne lige gå ind og følge os der også, hvis man har lyst til det. Så hvis man har siddet og lyttet med, så kan man også gå ind på vores YouTube og se med, hvis man har lyst til det. Og omvendt, hvis man har set med, kan man også gå ind og lytte med, hvis man hellere vil det. Så kan man have os med på cykelturen. Ja. Jeg vil faktisk gerne sige, at I skal ikke se YouTube, mens I cykler. Så bliver jeg super på det. Men I må gerne lytte til podcast, mens I cykler. For lige at retfærdiggøre for det, nu virker det som om vi har plukket røv meget. Altså, men det er sådan noget her, der gør, at hvis I følger os, at vi gider at lave mere. Fordi det er ligesom, at folk følger med, og folk skriver ind. Det giver også motivation til, at vi kan lave noget fedt indhold til jer, vi bliver ved, fordi det er som sagt noget, vi laver i vores fritid, ved siden af vores arbejde og whatever. Og så kan vi bare se, at vi har mange flere lyttere på podcasten, end vi for eksempel har på Instagram og alle vores sociale medier. Så det ville være super fint, hvis I også lige kunne gå derind. Også, altså, skriv til os, og skriv kommentarer og like og sådan noget. Sådan, interager med os, det er fedt. Ikke fordi, det hjælper os algoritmen, men det er også nice for os at vide, at I kan lide, hvad vi laver, og så kan vi også godt lide at snakke med jer. Altså, det er nice, når så kan vi ligesom spore os ind på, hvad er det rent faktisk for nogle ting, vi skal gå videre med i løbet af året, fordi at nu det her sommerspecial, det bliver den sidste her i sommeren. Vi prøver stadigvæk at udgive et hver måned, hvor den her kommer nok en gang start august, kommer måske. Og så efter det, så har vi Patrick. Som sagt, så er jeg en idiot til navne. Det er så fint. Også Simon Bøje, der hedder Simon Bui. Så skud ud til folk, der ikke kan finde ud af sine navne. Der kommer lidt. Der kommer lidt forskelligt. Bare for at sige, der hvor vi kobler hiphop til sneakers. Men vi kommer lige ud med den her sommerspecial først, fordi vi synes, vi vil egentlig bare gerne snakke lidt om Trendsales, og nu og lidt om, har vi sådan et lille collab med dem. Præcis. Så får vi skudt det. Og hvis det giver noget, så må vi se, om vi kan lave mere med dem, eller hvad det lige er. De synes bare, at grunden til, at vi har gjort det, det er jo, fordi vi selv har reached out, og de synes, det var spændende med noget podcast, og det kan vi jo også bare se, I synes. Er der mere, vi lige sådan skal vende? Nej. Til september skal vi måske have noget med bots. Ja, måske. Med botting, hvor vi får en anonym med. Så det må vi se om det. Vi skal lige have det sidste aftaler på plads. Ja. Det finder vi ud af. Det er jo bare og vi skal også lige hjem fra ferie. Hvis vi kommer på ferie. Ja. Hvis ferien ikke bliver brændt ned. Ja. Hvis afsnittet når kommer ud inden, så kryds lige fingre for mig. Altså eller whatever. Bed til en eller anden. Send noget god energi afsted ud i universet. Hvis det nu er, I ikke Roders sikkert brændt ned. Øen Roders, så i Holstebro, hvor jeg kommer fra, der er et pizzeria, der hedder Roders. Så det kan I jo tage på at spise en pizza, hvis det er. Det er Josefine sikkert også elske. Det var alt for den gang, og man er fri til at melde ind og gøre, hvad man vil, og have lige halløj. Ja, og tusind tak for, at I har lyttet eller set med. Og tak for det, Christian. Ja, selv tak, og rigtig god ferie derude. Jeg ved ikke, om vi skal klippe det der spons ud. Nej. Jeg synes faktisk, ellers, hvis de synes, vi kan jo sende det til Anders først, og så kan han lytte det. Ja, men jeg synes faktisk, det var rigtig fint. Jeg synes faktisk,